Jeg har valgt at lukke Pernille Corydon Jewelry. Jeg har været i gang i 18 år. Vilde 18 år. Virkelig spændende. Et eventyr, som jeg slet ikke havde forestillet mig. Drivkraften for mig har altid været kreativitet. Jeg lader mig inspirere af mennesker omkring mig. Men noget af det, jeg sådan har været rigtig stolt af, har været, at jeg har ofte mødt familier, som har fortalt, jamen vores yngste familiemedlem på 10 år går med dine smykker og ønsker sig dine smykker, og vores ældste på 80 gør også. Der er jo en masse vemod omkring at tage sådan en beslutning, fordi jeg har været glad, og det har været virkelig spændende. Og så kan man sige, hvorfor vil du så lukke? Det er fordi, at jeg har noget kreativt, der bobler i mig. Så nu er der nogle nye eventyr, der venter på mig derude. Så det handler for mig om, at når man lukker en dør, så åbner der en ny. Og det har jeg lyst til.